Jeg hedder Sabine Jensen, og jeg er naturvejleder her i Danmarks største geografiske kommune. Jeg kom til Vestjylland for cirka 10 år siden, og synes jeg, at det, der var meget karakteristisk for området herude, det var simpelthen, at det blæste hele tiden, og så var det fladt. Et af de skønneste områder herovre i Vestjylland, det vil jeg sige, det er her ved Skjern Å. Det er helt fantastisk. Og selvom man ikke lige ser det, når man kigger ud over, så skal man have næsen nedad. Og hernede, der er masser af spændende ting at se. Jeg får altid en oplevelse med, altså uanset hvor jeg bevæger mig hen, så vil jeg lige pludselig se en ny larve, som jeg skal hjem og finde ud af, hvad er for en, eller og så var der en bi, eller så så jeg en stålorm, eller så jeg en fugl. Lige så snart du bevæger dig ud i naturen, hvis du bare har øjnene med, så vil der altid være en oplevelse. Jeg bruger naturen i hele min dagligdag, det gør jeg. Jeg bruger den privat, og så bruger jeg naturen. Altså både til at spise, til at være i, til at tage ud i sammen med min familie. Det er den, der danner rammer for mange af de oplevelser, som jeg har. Og arbejdsmæssigt, det er jo nærmest det samme. For 5 år siden, så kom den her fantastiske stilling som naturvejleder op. Det var så heldigt, at den skulle jeg have. Så nu sidder jeg på 5. år som naturvejleder herovre. Nu har jeg jo fået kombineret både arbejde og min egen private interesse, og det er jo fantastisk. Det er sådan, man kunne ønske, at alle havde det. Når jeg var i et lidt oprørt humør, så tog jeg altid ud i naturen. Så var det derude, jeg ligesom fandt noget ro og noget lindring. Naturen kan bidrage med ro og tid til eftertanke. Netop er det herude, man kan finde tid til lige at få styr på de ting, som går rundt og nærer en. Der er bare tid til tanker og tid til ro og tid til at få styr på tingene. Et af mine yndlingssteder, det er faktisk lige her, hvor vi står, Lønborg Borgbanke. For her synes jeg, at man har den flotteste udsigt ud over Skjern Å. Og der kan man altså også sidde med sin madkurv her ved det bordene. Ellers så er alle mine yndlingssteder, det er faktisk ude ved deltaet. Når man sidder derude en sen aften og ser solen gå ned, det er et stik vest, og så ser solen gå ned over fjorden. Det er også helt fantastisk.